kigge på en af de sjove ting her, og det er knappen nede, helt nede i bunden. Der er der sådan en jordklode, den trykker vi lige på. Og der kan du sådan se en masse animationer og billeder fra folk rundt omkring i verden, der har sendt op i skyen. Og det kan du også selv gøre. Men vi prøver at tage den der Mario Brothers dernede. Trykker på den. Og trykker send. Sådan. Skal jeg lige prøve at følge med, hvordan det kommer til at se ud på skærmen. Så skulle den gerne komme lige her om lidt. Der var den. Og det går jo vildt hurtigt det der, og det kan vi sådan set ændre på. Hastigheden på, hvor hurtigt tingene sker. Og det gør vi ved at trykke, nu skal vi lige tilbage fra udgangspunktet, altså pæren ned til venstre. Og så er der i oppe i højre hjørne, informationsknap, trykker på den, så er der noget, der hedder hardware setup. Den trykker vi på, og der kan vi sådan set justere lysstyrken, og vi kan også justere speed. Nu kan vi prøve at sætte farten ned til en halv eller en hel. Sådan kan du lige prøve at se, hvordan det ser ud nu. Nu er det en helt anden tempo der på.